long. Oh. Good morning, bros. Jeg skal ned med flasker og affald og noget ned til Kirkens Kors her. Jeg kan mærke, at jeg har det bedre i dag. Meget bedre. Stadig forkølet, det kommer nok til at fortsætte en uges tid, eller sådan noget lignende. Men ellers, ikke rigtig noget influenza, synes jeg. Så det er fandme, jeg er virkelig glad for. Vi er heldigvis fri almindeligt her om torsdag, så jeg kan nå at få læst nogle ting op til i morgen til samfundsfag engelsk, så det er jeg rimelig glad for. Ej, nu har jeg fandme aldrig. Fuck, det er dårlig stil. Faktisk begynder at have øjet rettet mod den gruppe. De har simpelthen kun... De har kun unge, søde piger i Enhedslisten. Så det er bare ærgerligt, jeg er så pisse irriterende at høre på. Jeg har lige en lille public service announcement. I går, der sad vi, Nina og jeg, og så Horisont på DR1. Jeg ved godt, der er mange af jer, der måske ikke er gammel nok til at tage stilling til sådan nogle ting her endnu, men jeg kan lige prøve sådan at formidle det her på en måde, så I også forstår det, så det ikke bare bliver politik, kedelig mand, seriøst mand, jeg finder lige en eller anden video, hvor der er en, der brækker en omelette op og spiser den. I går, der sidder Nina og jeg til Horisont, og i Horisont, der bliver der sat fokus på, at folk kører for hurtigt i bil. Og der er en guy, som bor ude på en eller anden forstad til København, og han på hans vej, der kører folk som død af helvede. Altså, fartgrænsen er 80, men han har målt med sin egen målpistol, han har målt op til 150 km/t ud på den her vej. Ude på vejen får han sat et stykke arbejde i gang, hvor politiet kan komme ud og tjekke. Fordi til at starte med, havde de ikke selv lyst til at komme politiet og måle hastighederne. Videre fortsætter den her debat inde i Horisont, hvor de tager forskellige argumenter. Men på et tidspunkt, der siger de i Horisont, at de viser et stykke papir fra regeringens plan. Og jeg stemmer selv, jeg er selv rød, og det tror jeg også, jeg har sagt tidligere. Jeg stemmer selv socialdemokratisk. Men i regeringens finanslov, eller finansplan, der står der, at, og det her, jeg parafraserer det selvfølgelig en lille smule, fordi jeg kan ikke helt præcis huske, hvad der stod. Der kommer en x antal, stop i Danmark af politiet, og det kommer til at give 298 millioner kroner. Altså overvej det. 298 millioner kroner. Og når de næste 75 fotovogne bliver sat i gang, så der bliver 100 fotovogne i alt, så kommer der til at være 680 millioner kroner. Godt. Når det så er sagt, så alle politimestre rundt omkring i alle politikredsene i Danmark, og en politikreds, tror jeg godt, I forstår, hvad er. Det er et område, lad os sige, der her i Aarhus. Det er Aarhus politikreds, Midtjyllands politi. Det er dem, der styrer det heroppe. Og en politimester får en bonus for... Altså, det er et eller andet med, at han får en pengebonus, hvis han buster tilpas mange trafikanter, der kører for hurtigt. Altså, prøv lige at lade det synke ind. Færdselspolitiet er en pengemaskine. Altså, jeg er godt klar over, at folk har haft den her indstilling til det tidligere, men overvej lige det her. Jeg er færdselspolitiet, og politicheferne i de forskellige politikredse får x antal penge for x antal stop. Så det vil sige... I stedet for at sætte ind, hvor der virkelig er problemer, så kan de finde på at sætte fotovogn ind på de strækninger, hvor det går for eksempel 90 km i timen, og så går det ned til 70 km i timen, fordi at der kommer for eksempel et kryds, lad os sige, der er en vej, og så er der to veje på siderne, hvor du kan køre andetvis til højre eller venstre. Så i det kryds, der går du ned på 70 km i timen, hvis du kører på en landevej, lad os sige det. Hvis du ikke når at sætte farten ned, så holder fotovognen inde i den zone der. Og det er typisk sådan et sted, politiet vil sætte ind. Og det er jo pisse lige meget, fordi sådan, lige præcis sådan en kryds der, jeg kan mærke, at jeg bliver helt vred over. Lige præcis sådan en kryds, der skal folk nok få bremset ned og få svunget ud og gjort deres ting. Men min pointe er jo bare,
at der bliver ikke fokuseret på trafiksikkerhed, men der bliver fokuseret på at lave penge, og det er fandme godt nok. Det er mindblowing ind i mit hoved. Jamen, vi står her igen, Anders. Hvad har du tænkt at lave til morgenmad? Jo, ja, yeah. Hvad siger du til noget græsk yoghurt og noget koldskål igen? Måske et spejlæg. Oh my god. Det er dukan bullshit her. Det her, det er det, jeg får et fokus lidt om. Fordi vi skal bruge resten af det til aftensmad, plus vi skal have sådan noget. Vi skal have kylling i rosmarin, og så tzatziki til aftensmad i aften. Kæft, hvor er det vildt, at vores kroppe, de bare er så vant til at spise. Altså, det er det, man har lyst til. Det gør jeg jo altid. Jeg spiser bare, det har jeg lyst til, selvfølgelig med moderation. Der er jeg jo ikke 700 liter cola på en dag. Men for fuck's sake, det her. Only beef. Okay, det ser bare wrong ud, det der. What the fuck? Honning. Oh, the snacks. Oh, all the snacks. Oh. Jeg kan virkelig godt forstå, hvorfor sådan nogle helsefolk og fitnesstrænere og sådan nogle ting, at de altså går så religiøst op i, hvad det er, de spiser, så de kan holde deres krop ved lige, og de kan træne og alle de der ting der. Fordi bare sådan noget som det her, jeg tænker, altså, hvis så banalt som det her, det er, jeg skal bare have torskroven. Jeg skal bare have torskroven på panden. Jeg skal bare have citron på. Jeg skal bare eat that shit up. Så kigger jeg bare lidt på den. Der er simpelthen sukker i. Så putter bare lige den her ind igen. Men det er bare, det er fint nok. Altså, jeg får bare noget tun. Noget tun i den her, ligesom i går. Oh my god. Jeg har ikke været i skole siden sidste fredag, jo. Så det vil sige, at jeg skal lige have min samfundsfagbog op af tasken, for jeg har ikke læst den nu, for jeg bare ligger og været smadret. Finder jeg. Og er I klar? Så finder jeg den her. Det er bundet min taske. Det er så klamt. Det sidste gang, det skete for, det er i gymnasiet. Fuck, man, den satans pære. For fanden glemmer jeg den der nede? Over dad. And he like builds all these weapons and stuff, and it's like, everyone's like, you're basically this guy. Jeg skal have mig en kop te til the late night studies. Og jeg er desværre... Ej, det kunne også være lækkert med lidt honning i. Jeg har ikke fået sukker hele ugen. I can't afford the gear right now. Right now, I want it so bad, man. I want it so bad. Jeg har lyst til de der mine yndlings dyrslæg. Du har lyst til blandt selv slæg? Prøv at høre her, jeg står dernede og strækker ud, og så kommer der 6 piger med sådan en giant pose hver. Ja, var de tynde? Ja. Det er vi ikke. Det er the sacrifice, Nina. Det er the old Witwicky motto. No sacrifice, no victory. Jeg sidder her, jeg plejer normalt at få honning og alt muligt lækkert i min te. Jeg sidder her for fucking te med mælk. Seriøst, jeg kunne simpelthen hamstre sådan en slikbutik lige nu. Gud at tage et æble. Nå, nej, det må jeg heller ikke få. Nej, det er rigtigt. Det er nu, det er crucial, at du spænder dig sammen. Det er nu, du ændrer dig fra mængden af. Jeg prædiker helt vildt. Jamen seriøst, jeg har så meget lyst til slik. Helt vildt meget lyst til slik. Nej, men det bliver ikke i dag, Nina. Filmede du i morges, da du stod hen med bæren, eller hvad? Jeg havde fandme krise, da jeg stod. Nå, det har du ikke lige fået sagt, eller hvad? Det har jeg lige glemt, eller, det lige glemt, kom til at sige. Jeg stod og kiggede sådan en bære i omfor. Altså, du skulle ned med skraldet. Jeg skulle ned med skraldet og over med flasker. Mm-hmm. Så står jeg så, og jeg har fået mine penge for flaskerne af. De skal jo hjem til min opsparing, jo. Og så står jeg så lige ved bæren, lige hurtigt. Der står jeg bare og kigger, så siger hun til, ja, hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg vil bare gerne lige have pengene for de her, for flaskerne her. Ja, jamen, det får du lige. Og så tog hun en pose frem, fordi hun kunne godt se på mig.
Hun kunne godt se på mig, ham er, han skal have noget kage. Så står jeg bare, og jeg står bare eyeballer sådan to kæmpe store snegle, 10 kroner per styk. Tænker bare, ja, yeah, hun gælder det. Jeg håber næsten, du havde gjort det, fordi så var det et fripas. Nej, fordi så er du blevet pissegalt for mig. Ja. Så står jeg bare og kigger på dem, siger nej, så går jeg. Da jeg kom tilbage, godt, jeg havde bare lyst, jeg havde lyst til at slå ind i væggen. Okay, i morgen er fredag aften, der må jeg gerne få det slik. Nej! Fucking no! Du er ikke særlig sjov at være kæreste. Cry me a river. Skal jeg sætte sangen på, eller hvad? Jeg skal huske det her, når du kommer og tigger mig om et eller andet i morgen. Jeg kommer ikke og tigger om noget. Lina? Ja, lige præcis. Nå, internet femre. I dag jeg har det sgu meget bedre i dag. Jeg glæder mig faktisk en lille smule til at komme afsted i morgen. Så vi kan, så min studiegruppe også får lidt glæde af min tilstedeværelse her på uddannelsen. Men i hvert fald, Monster Family, vi ses i morgen. Tak fordi I ser med. Det er da rart ikke at være helt nede i kuldkælderen. Og, ja, og lige en helt anden ting også. Der er Danmarks største fredagsbar i morgen, men nu må vi se, hvor meget det bliver til, fordi hvis jeg ikke er frisk, så skal jeg bare ikke have alkohol. Jeg skal bare være helt op. Jeg skal helt op, inden jeg begynder at køre alkohol og alle de ting der. Men der kommer fucking Go Go Berlin og Flødeklinikken og alle mulige vilde bands og spiller for free. Oh, I'm looking forward to it. Oh, good morning, Mensnet family. Fortsat ramt af influenza og forkølelse, og nu Nina, hun har lige fået en hun har lige nappet en gang halsbetændelse, og jeg tror også, hun er ved at blive syg nu. Så jeg håber sådan lidt for os begge to, at vi rammer lorten nu, og så slipper vi for det resten af vinteren, fordi det er virkelig nederen det her, det er sådan.